bare 3. Nej, jeg får en idé. Knap 4 op. Træk 5, bajer op. Træk 6, bajer op. I tror det er liv, men jeg har lyst til 7. Træk 8 op. For hvad er værst i livet? Dø af tørst. Det værste, det er sgu da give. Dø af tørst. Luk 9, bajer op. Luk 10, bajer op. Gør 11 kold, for kassen kommer 12. Luk 13 op. Jeg vil vente. Hiv 14 op. Hiv 15 op. Værsgo og skyld med en halv kasse øl. Hiv 16 op. Vip 17 op. Vip 18 op. For man er tilpas, når en bajer går på plads. Vip 19 op. For hvad er værst i livet? Dø af tørst. Det værste, ja, det er sgu givet. Det er dø af tørst. Knap 20 op. Ja, knap 20 op. Vi holder her. Vi kan altid få lidt flere. Knap 20 op. Frygten ville gerne være venlig at bestille en taxa. Jeg er meget, meget træt, men jeg har været på arbejde hele dagen. Og tusind tak for god betjening. Godnat. For satan.